Vi kan jo hurtigt blive enige om, Kim, at campingferie, det er altså den bedste ferieform, når man har børn. Uden tvivl. Det, jeg tror, at alle børn, der har været på campingtur, de vil til hver en tid vælge camping igen, hvis de selv fik lov at bestemme. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Og det er også vigtigt, at når man er afsted som familie, at tingene fungerer, især hvis man har mindre børn. Yes. At det bliver ukompliceret. Og den her vogn, den ser ud som om, den kunne fungere rigtig godt. Den her vogn er blevet utrolig populær på utrolig kort tid. Altså, vi sidder i en Knaus Sport 500 KD i vores Silver Selection udgave, som er en udstyrsvariant, kan man sige. En all-inclusive campingvogn. Og den er, kan man sige, skræddersyg til at sende familien med to børn afsted med det samme. Tre, vi kan få en ekstra køje på også, hvis det var. Så det er virkelig en rigtig familievogn, det er det. Og Knaus er jo et mærke, som faktisk bliver mere og mere populært blandt danskere. Ja, jeg vil sige, Knaus har jo altid været rimelig godt populært, men vi er på vej i den rigtige retning igen, og har de sidste par år oplevet en stor vækst, og det er der ingen tvivl om, at på køjevogn har vi altid været rigtig stærke. Altså, da jeg for mange år siden startede det her, der var Knaus jo den førende inden for børnevogn, og det vil jeg sige, det er vi godt på vej til at blive igen. Vi er virkelig kommet stærkt med, har et kæmpe udvalg i køjevogn, og stor variation. Hvad er det, der kendetegner Knaus? Hvis vi tager sådan Knaus som mærke, der må være nogle sådan et par punkter, som siger, det får du, når du køber en Knaus. Jamen ved Knaus, der får du får en god, solid kvalitet. Du får nogle utrolig gode køreegenskaber. Det får jeg bekræftet, hver gang jeg har haft journalister eller campister afsted, og jeg får lov at snakke med dem. Så har du nogle helt utrolige køreegenskaber. Plus, at du får her i nyere tid, de her all-inclusive-modeller, som vores Silver Selection er. Så du som familie ikke skal stå og sige, nu har jeg det og det og det, men jeg skal også få øvrigt og plus og plus, og hvad skal vi? Altså, vi kører den her vogn på gaden, og den har det, den skal have, for at du og din familie kan komme afsted på camping med det samme. Nu går tilbage og kigger på den her specifikke indretning. Den har jo en super fin seng til forældrene lige indenfor. Den har en sædegruppe her, hvor der er rimelig plads, og børnene også kan sidde og hygge og sidde og lege. Et godt funktionelt køkken, ja. Og så har den køjerne nede bagi, to gode køjer, så der var mulighed for tre. Men på den anden side af køjerne, der har vi jo badeværelset. Der har du badeværelset. Du har i en femmetervogn et utroligt stort badeværelse, hvor du har separat bruser. Og det er da en af featurene ved den her vogn, det er, at du får faktisk utroligt meget for pengene. Altså du får virkelig en god udnyttelse af pladsen, og vi sidder i sædegruppen her. Nu sidder vi jo sådan lidt på skrå, men to voksne og to børn er der fin plads til. Godt køjeområde, og ja. Specielt badeværelse er jo helt exceptionelt i en vogn af den størrelse her. Og man kan sige, at det er jo praktisk med den type badeværelse, hvis man har små børn. De kommer lige ind og har været ude og lege i sandkassen, og har nok brug for en overskyller, inden de kommer, ja, i seng. Så har man separat brugskabine, og du skal ikke stå og pjaske med vand i hele vognen, kan man sige. Det er virkelig godt udnyttet. Hvis vi kigger på vægten af den her, er det sådan en, der kan trækkes af de fleste familiebiler? Altså, vi siger fra 15 til 1700 kilo, den har en vægtforhøjelse på, som giver den 1700 kilo. Og så kan vi jo veje den ned, hvis det er. Men ja, den ligger godt. Det gør den. Og nu skal vi til det springende punkt. Hvad er prisen på den her? Lige omkring 180.000, som den står her med stor køl, med gulvvarme, med alle de udstyr, der nu er i den. Og det må man sige, det er jo en meget konkurrencedygtig pris. Det er det bestemt. Hvis man kigger på segmentet. Ja.